Hun er vokset op i landsbyen Elling ved Frederikshavn. I dag bor hun i New York og filmer i Hollywood med John Travolta. I love her. She's fantastic. Hun er sød. Og sjov at arbejde med. Siden storfilmen Gladiator har hun placeret sig som den største danske stjerne på den internationale filmhimmel. Connie Nielsen, en pige med power, der får skuespiltalentet belønnet i millioner af Hollywood dollars. Den danske skuespiller Connie Nielsen er på vej til premieren på sin nyeste film i Los Angeles. Som 38-årig og mor til en søn på 11, har Connie Nielsen skabt sig en stor international filmkarriere, uden nogensinde at have haft en rolle i en dansk film. Premierehysteriet skyldes filmen One Hour Photo, hvor hun spiller sammen med Robin Williams. What have we got today? Two rolls, and I think I've got one in here as well. And can I have two prints of each, please? Like a mini Lux. That's a very nice camera. Really? Mm. Because Will's been trying to get me to go digital, and I'm... Oh, don't do that. I'd be out of a job. First of all, one of the most beautiful women I've ever seen. But second of all, a great actress, and third, brilliant woman. I mean, there's a lot going on, so she's a triple threat. Siden gennembruddet i Djævelens Advokat har der været bud efter den danske filmstjerne til roller i 2-3 store film om året. Jeg tror, det er godt, at man tænker på, at her i det her land, så kan det meget hurtigt gå helt til top, så det kan også gå meget hurtigt ned, ikke? Så vi kan kun håbe på det bedste. Los Angeles Center Studios, nogle uger senere. Connie Nielsen møder til indspilning af filmen Basic med John Travolta i hovedrollen. Instruktøren mangler blot nogle få ekstra scener til filmens slutning, men Connie synes også, hun mangler noget på filmsættet. Good. Is that mine? My trailer? No, it isn't actually. It's inside. No, I don't want to be inside. Please, you know, I really want my trailer. This is like, this sucks big time. Thanks a lot. Jeg ved godt, at jeg lyder sådan lidt forkælet, ikke? Men vil du være helt ærlig, man lever i sådan der trailer, og man bliver vant til at så have en hel måde at føle sig på, sådan når man forbereder sig til dagen, og så lige pludselig er det her helt anderledes. Did you want to get started on your color, just so he's gonna work out the trailer? Absolutely. But we're not doing that one, right? No. Connie skal have indfarvet sit hår til sin rolle som kvindelig oberst i spændingsfilmen Basic, der foregår i en amerikansk militærlejr. First I'm going to do your roots to match up to this color, which won't be a problem at all. Then I'm going to fill it and then just kind of go over it. So it's not this long, really. I mean, it's not that short. No, it isn't. It's similar to what you have now, maybe just a little bit shorter. No, yeah, and here it has to be shorter. Yes, that's it. Lidt senere på formiddagen ankommer filmens absolute stjerne, John Travolta. Han vil gerne lige vide, hvem der pludselig står og filmer ham. Hello. Who are you? We're following Connie Nielsen. Oh, excellent. Very good. Okay. Well, you're a lucky guy to follow Connie Nielsen. Really? Hi. Det er sjovt at tænke på sådan en som ham, for eksempel, fordi han lever nok det mest modsatte liv til mig, for eksempel, fordi at han boede 60 miles fra sættet, som var en base, en amerikansk Air Force base. Og jeg boede måske 6-7 miles fra det, men det tog mig en halv time at komme på arbejde med bilen, måske et kvarter 20 minutter, halv time kom man på trafikken, hvor det tog ham 9 minutter at flyve på arbejde hver dag i hans egen flyver. I just enjoy her company because she's a good communicator, she's a good conversationalist, and I enjoy talking to Connie. We had good time between takes. Hi.
Jeg har arbejdet med så mange fede mennesker. Jeg har arbejdet med Al Pacino. Jeg har arbejdet med Russell Crowe og Joaquin Phoenix. Jeg har arbejdet med Benicio del Toro og Tommy Lee Jones. Jeg har arbejdet med Robin Williams og med you name it. Det her, det er en filmstjernes luksuriøse liv. So you get become that from the boy, you do not. More rational and basically more like a man, right? Manden, der får et venligt spark, er instruktøren på spændingsfilmen Basic med John Travolta. Han hedder John McTiernan og er bedst kendt for Die Hard-filmene med Bruce Willis som actionhelt. Vi havde hele tiden momenter, hvor han ville have, at min karakter skulle være sådan mere som Bruce Willis end som en kvinde. Og jeg sagde hele tiden til ham, you know, jeg er ikke Bruce Willis, det er altså bare ikke mig. Altså en kvinde, de kan gøre tingene lige så godt som mænd, men de gør det anderledes end mænd. Og så hvis det er sådan, at du vil have, at jeg skal stå der og være sådan en rigtig action hero, det er jeg ikke, og det er hun ikke. John Travolta er klar til sin rolle, som kun kræver kostyme i form af en sort t-shirt og et par cowboybukser. Men når Connie er blevet klar til dagens optagelser, når hun både skal have farvet hår og styles, Travolta er usikker. I think, but I'm not sure, because I know she's in the shot, but not till the end of it. But they have her all getting dolled up, so it must be. Okay, I'll try to concentrate here. You just look straight at yourself into the mirror. Good, I'll try to do that. New York er nok en af mine favoritbyer i hele verden. Jeg føler mig meget hjemme her. Et sted, som er plads til mange forskellige slags mennesker og mange forskellige slags liv. Jeg var kun 18 år, og jeg var lige blevet færdig med gymnasiet, og tænkte, nu skal jeg altså virkelig ud og se noget. Jeg skal ud og se noget, for jeg havde simpelthen bare den der følelse af, at min mor og far havde ikke nogen penge. Altså, det der med at tage på ferie et eller andet sted ude i verden, det kendte vi overhovedet ikke til. Very good book. Recommend it. Så kom jeg til Paris, og efter 2 måneder, så fik jeg så en rolle. Mødte til en middag en producer, som var ved at lave en film, forfærdelig film, med Jerry Lewis. Og det var mit første filmkys. Han var, tror jeg, 65, og jeg var 18 år gammel. Med nogle kæmpe store æblekinder der. Og det var mit første filmkys. Ned i Tunesien. På en eller anden mærkelig måde kan man sige, at jeg startede i Danmark. Min mor, hun lavede en revue op i Frederikshavn, som hed Møllerevyen. Og der begyndte jeg, da jeg var 15-16 år, at lave de første sketches. Og vil du være stå foran, på en scene foran 300 af dine bedste venners forældre? Det er noget, der virkelig kræver koncentration og holde sig inde i noget, og så være med at tænke, Gud fader bevares, hvad tænker de nu om mig, ikke altså? I knew a man once. A noble man. A man of principle. Storfilmen Gladiator er Connie Nielsens hidtil største filmopgave. Rollen som kejserens søster fik Connie ved lidt af en tilfældighed, fordi indspillingen af en anden film gik i vasken. Jeg havde lavet en casting, og castingdirektøren sendte så den her video til, uden jeg vidste, til Ridley Scott i London, som så ringede til min agent og sagde, at han ville gerne møde mig for Gladiator. Og så spurgte han mig, hvad jeg synes om Hollywood. Og så kiggede jeg på en diatribe på en halv time, hvor jeg bare sad og brokkede mig over kvinders roller. I en halv time, og så gik jeg, og så tænkte jeg, ej, ved du hvad, du er virkelig for dum. Du er altså bare virkelig forhåndsvær. Her sidder du ordentligt godt, og simpelthen bare havler hele den der branche ned. Og det synes jeg bare var sjovt. Det var fantastisk at komme på sættet hver morgen i det her engelske fort på Malta. Det så virkelig ud for os, der arbejdede der. Det var så smukt. Og så godt lavet. Min søn, han stod der med store øjne og kiggede på det her, den her scene, og du følte dig virkelig, som om du havde været i en tidsmaskine. Jeg ved ikke, det lyder lidt hyper, men altså, det er så rigtigt. Sådan føltes det. Det var fantastisk. Jeg
tror, at lige begyndelsen, da det begyndte virkelig at kokse efter Gladiator kom ud, der tror jeg virkelig, at jeg blev sådan lidt forskrækket over det. Sådan lidt, gud, altså, det havde jeg ikke. Jeg havde ikke regnet med, at man følte sig sådan lidt som et lille dyr, som folk de jager på heste. Nu er jeg lige begyndt at arbejde på den her. Det her sted lige her. Jeg elsker, når sådan, at man begynder så at tegne musklerne ind. Og så især igennem akvarellen, fordi at jeg får sådan en følelse af, at det er åbent til lyset. Jeg ved ikke, som om at skyggerne bliver virkelig dybe lige pludselig. Og det lys kommer frem virkelig lige pludselig. Jeg synes, det er så smukt. Lige før det tørrer. Så når det tørrer, så er det mindre stærkt. It's heartbreak and fear. Men det er altid sådan, de kalder det her hurry up and wait. Så lige præcis det. Det gør vi skynder os. Og så sætter man sig ned og venter. Det hele skal være klart til at sidde og vente. Connie Nielsen må pænt vente, mens John Travolta indspiller sin første scene. Action. Good. Yep. This is Hardy. Oh really? Okay. I mellemtiden får Connie træning i den særlige sydstats accent, hun skal bruge i filmen. Sans for dialekter og et godt sprogøre har været med til at skabe hendes filmkarriere. So just suppose. Yeah. You're all dead. Because you're all dead. All of you. No cuss. Do I do the dad or dead. Just dead? Because you're all dead. Because you're all dead. You're a chance for a break. Instruktøren John McTiernan efter timers forberedelse klar til at prøve med sine to hovedpersoner, John Travolta og Connie Nielsen. Men hvordan når man så langt i Hollywood? Man er 18-19 år gammel, og man står der, okay, jeg vil gerne være skuespiller, men hvordan får jeg en rolle? Problemet er, at for at få en film, skal man gerne have en agent. Men for at få en agent, skal du gerne have lavet nogle film. Så der er den her mærkelige, underlige situation, som man står fuldstændig uforstående for i begyndelsen. Right now I'm presenting them at Rygterne om, at håbefulde filmtalenter må betale med sex for at få de gode roller i Hollywood, kender Connie udmærket. Yeah. Jeg føler ikke, at der er nogen, der gør mig en eller anden tjeneste, fordi at de forventer sig at få den tilbagebetalt før eller senere. Hverken med en kærlighedshistorie eller en sexhistorie eller noget som helst. Så jeg har altid sådan prøvet at være sikker på, at de mennesker, som man så får hjælp af i begyndelsen, ikke kan indfri skal man sige, deres tjeneste på en måde, som vil kompromittere mig. Hvad det virkelig handler om, det er at være dreven, virkelig ville arbejde, og ville arbejde utrolig meget på sig selv. How's that make you feel, Jules? Awesome, I'm cooperative. Fantastic. Okay. She has very articulate and strong thoughts about how things should be done, and she's a force to be contended with, you know. But I like that. You know, I enjoy that strength that she's got. Right. Okay. Mr. Russell, thank you. Ready? Ready? Yep. Okay. And action.
She thinks I killed you. Slutscenen i filmen udspiller sig i militærlejrens køkken, hvor Connie indser, at hun er blevet ført bag lyset af både sin makker John Travolta og Samuel Jackson, der i øvrigt var Travoltas makker i hans comeback-film Pulp Fiction. And you figured they were going to do that in the jungle. That's why I call this genius. Connie and I actually end up an investigative team to figure out these murders that are happening in the military training camp. You're smarter than us, Sam. I go to the movies more than you. She's so smart, so bright, and so talented, an actress. And I love her. I think she's fantastic. Han er en kæmpe filmstjerne, ikke? Men altså, men han er utrolig sødt menneske, ikke? Og sjov at arbejde med. Virkelig sjov. We're rolling. Roll, baby, roll. Of course, then we will have to kill you. Okay. Connie was a revelation to me. Wait till you see her in this movie. She's fantastic. She is something so different on screen, and I may be going out of my way here, but I think it's the best chemistry I've had with a woman on screen. She's amazing. Made a great career. She's an awesome career going, yeah. For Connie er det vigtigt at have et godt forhold til filmens producere. Pengemændene, der skaffer millionerne til de dyre Hollywood-film. George Foley, our editor. Hello. Yes, the great George Foley. This is our producer as well. Yes, and this is another producer. So you've seen almost all of the producers. I did The Devil's Advocate with Al Pacino and Keanu Reeves and Connie Nielsen. When her name came up, I just was very excited about her being here because she's as good as they come. She's probably one of the best actresses working today in the business. Really, the point is I've taken like a year off from Guys. How about that? Which means that now I'm ready. Cut. Der er jokes i luften, men ikke mange oplysninger om stjernelønninger fra produceren, der dog godt vil fortælle, hvad filmen koster. I don't know if I'm supposed to be saying it, but I'll say it anyway. It's about $50 million. And what would you pay a girl like that? Can't tell you that. she'd never forgive me if I said that. Well, she's not cheap though. I'll tell you that much. Det snakker vi ikke om. Det gider jeg virkelig ikke. Det synes jeg er vulgært. Altså, jeg får ikke 15 eller 20 millioner dollars per film. Det er noget andet. Kvinder er også underbetalt i forhold til mænd i Hollywood. Men uanset millionhonorarets størrelse, er danske Connie for længst blevet en celebrity på de amerikanske tv-talkshows. Look at that. You're very pretty. Am I allowed to say that? Yeah. You're very pretty. You would embarrass me, yes. Yeah, because you know, women. If you have short hair as a woman, you have to have great features. You know, long hair, you're going to look great no matter what. But that is amazing. Oh, I see. You look beautiful. The only thing I know is that everybody always says I really look like my son now. So. Really? I guess I look like a boy. So he's a pretty boy. Okay. All right. Stay with us. Five questions. We come back. I købte the loft for over snart 8 months. Jeg har ikke haft tid til at hverken få gjort noget ved det eller flytte ind. Min kære ven Jan har lavet tegningerne til at lave det om, men altså lige for øjeblikket må vi så vente til at få tid, for jeg skal afsted på lørdag igen til en ny film, så glem det foreløbig. Det eksklusive penthouse i milliondollarklassen, som Connie har købt i New York med udsigt over Hudson River, skal ikke fremvises, før det står færdigt. Men udsigten fra den kommende tagterrasse er der ikke noget i vejen med. Empire State. Den årlige filmfestival i Cannes på den franske Riviera. Scenen er sat for premiere og promotion. Og nogle yderst hektiske dage for Connie Nielsen. Det var i morges, da de ringede til mig, og sagde, skulle jeg op. Jeg havde fået 3 timer søvn. 3 timer søvn. Jeg var færdig. Ødelagt. Jeg var på tv i nat kl. 1. Demon Lover, endnu en ny film med Connie Nielsen, udløser mindst 50 interviews med journalister, der alle vil tale med den danske stjerne. Last question, please. Sorry, but to stop. Last question. Og de stiller næsten de samme spørgsmål,
og får næsten de samme svar på de afmålte 5 minutter. Det er nogle gange meget anstrengende. Hi, my name is Tomoko. Very nice to meet you. Man er helt ødelagt af træthed. Det faktum at repetere ting, uden at så faktisk gøre en kæmpe indsats for ikke at repetere tingene. Yes, I'm kind of a spy, like a corporate spy. And she looks fabulous the next day. It's something about like the Danish blood. All my Dane friends are look incredible the next day, and it makes me mad. Du kan altid sige nej, men jeg ved ikke, vi har brugt 3 måneder på den her film, og vi har lagt utroligt meget kærlighed og arbejde i det her. Det ville være fuldstændig åndssvagt at ikke gøre det, der skal til for at sørge for, at folk taler om den her film. Efter en lang dag med jetlag og bunker og interviews, skal Connie lige nå sminken inden filmpremieren og turen op ad den røde løber til Festivalpalæet. Jeg ved bare, jeg elsker, hvad jeg gør. Jeg elsker det, og jeg elsker at bruge min fantasi. Jeg elsker at være på et sæt. Jeg elsker historier. Jeg altid elsker historier. Jeg har altid skrevet historier, siden jeg var helt lille. Masser af historier. Kærester. Jamen, jeg har ikke tid til kærester for øjeblikket. Jeg tror, der kommer på et tidspunkt, hvor det er godt for en kvinde måske lige at suspendere et år alene, ikke? Og det har jeg lige gjort, og jeg tror, at det har været sundt. Jeg har aldrig nogensinde været alene i mit liv, nogensinde, uden en kæreste eller noget som helst. Så jeg tror, at måske havde jeg brug for det. Men det er ikke sådan noget med, at jeg sidder der og fundet ud af, oh, okay, det kan man sagtens lidt uden, altså lad os lige skubbe det til side. Det har noget med at gøre, og så kunne rense ud inden i en selv, og finde et sted, hvor man ligesom er i kontakt med, hvad man virkelig selv er, uden at hele tiden være den der bevægelige ting, som man er, når man er forelsket. En af de ting, jeg elsker mest, det er at så sørge for, at der er en dagligdag, som giver en følelse af fylde indeni, men også som forankrer en i en normal hverdag. Hvordan var det med dansk, altså helt ærligt? Hvem er urdansk? Skateboarding all day, and yet he didn't eat anything. I just drank a cherry coke and a Dr. Pepper. That's it. Oh, that's nice. Min søn elsker at bo her. Elsker at bo her. Han føler sig som en New Yorker. Han er utrolig dygtig til at holde fast i hans venner og lære nye mennesker at kende. I saw the one where you guys jumped on the taxi, guys. Oh yeah. Uh huh. No. Yeah, what awesome. Did I say about stuff like that? It's not good. Uh huh. De simpelthen så søde, de der børn der. Jeg render rundt over hele New York. Min søn han filmer mig, fordi han laver hans egen videofilm. Skateboardfilm. Så i går aftes så sidder han og viser mig hans nye editing. Og så ser jeg det der med taxaen, og sådan helt... Hvad laver I? Det kommer en skyldig. Alright, I just yelled at Julian for the taxi. And he's like, oh, it wasn't me, it wasn't me. De siger, at der mellem 45 og 55, at det er næsten umuligt at arbejde som kvinde, så jeg ved ikke, hvad jeg sker. Og så har jeg selvfølgelig også håbet om, at min søn bliver instruktør sådan, så han får hans mor til at arbejde, når jeg bliver 50. Sådan lidt, ej, nu sidder jeg bare og griner, men altså, det ville jo ikke være dårligt. Jeg glæder mig meget til at lave en stor romantisk rolle. Det gør jeg virkelig. Virkelig. Jeg har selv lyst til at så se en rigtig god kærlighedshistorie, uden at det skal være det samme pjat, altså, som de laver for øjeblikket. Så det kan jeg virkelig, det ser jeg virkelig frem til at gøre.